I det her afsnit, der ser vi på, hvordan man beregner den kinetiske og den potentielle energi af et pendul. Og her er pendulet så. Hvis jeg tager det her pendul og løfter det op til siden på den her måde, jamen så oplager jeg det, der hedder potentiel energi i pendulet. Energien kommer fra, at jeg løfter pendulet op i luften, og at tyngdekraften vil hive pendulet ned mod jorden igen, hvis jeg slipper det. Man måler energien i noget, der hedder joule. Og ligesom jeg har overført potentiel energi til pendulet ved at løfte op, så kan pendulet omsætte den potentielle energi til en anden energiform, nemlig bevægelsesenergi, eller det, der hedder kinetisk energi, når jeg slipper pendulet sådan her. Der er en formel for begge energiformerne, men lad os starte med at se på, hvordan den potentielle energi ser ud. Den har formlen E pot, altså den potentielle energi, er lig med m gange g gange h, hvor m er massen af pendulet målt i kilo, g er tyngdeaccelerationen målt i meter per sekund i anden, og h det er højden, jeg har løftet pendulet op til målt i meter. Lad os prøve at tage et eksempel, som vi regner ud sammen. Jeg prøver at løfte det her pendul, der vejer ca. 40 gram, eller 0,04 kilo, 3 cm op i luften, eller hvad der svarer til 0,03 meter. Det gør jeg ved at flytte det hertil. Så lyder formlen E pot er lig med 0,04 kilo gange med 9,82 meter per sekund i anden gange 0,03 meter. Og det er så lig med 0,01 kilo gange meter i anden divideret med sekund i anden, eller hvad der også svarer til 0,01 joule. Og det svarer til 0,01 joule, det er altså fordi, at enheden kilo gange meter i anden divideret med sekund i anden faktisk er joule. Nu går vi så videre med den kinetiske energi. Den har formlen E kin, altså den kinetiske energi, er lig med en halv gange m gange v i anden, hvor m det er massen af pendulet, stadigvæk målt i kilo, og v det er hastigheden målt i meter per sekund. Lad os tage et eksempel, hvor hastigheden ved bunden, altså der hvor den svinger forbi, er maksimalt 0,75 meter per sekund. Hvad er så den kinetiske energi af pendulet? Jo, formlen den lyder E kin er lig med en halv m gange v i anden. Her er m massen, der var 40 gram, eller 0,04 kilo, og v det er hastigheden på 0,75 meter per sekund. Her får vi altså en kinetisk energi på i alt 0,01 kilo gange meter i anden divideret med sekund i anden, hvor enheden jo faktisk også her svarer til joule, så vi i alt har 0,01 joule. Læg mærke til, at energien for både den potentielle energi og den kinetiske energi er 0,01 joule. Det er den på grund af noget, der hedder energibevarelse, og det ser vi nærmere på i den video, der handler om det. Den hedder energibevarelse og mekanisk energi. Vi har altså nu lært at beregne den potentielle energi af et pendul ud fra massen af pendulet og højden, vi løftede pendulet op i. Og så har vi set på, hvordan man beregner den kinetiske energi ud fra massen og den maksimale hastighed af pendulet. Den næste video om penduler kommer til at handle om energibevarelse og mekanisk energi. Men før vi kommer så langt, så skal du til at gå ned og finde linket i videobeskrivelsen, der giver dig en masse opgaver i potentiel og kinetisk energi, så du kan træne det, mens du lige har det frisk i hukommelsen. Rigtig god fornøjelse med det, og tak fordi du så med.